Så det jeg skal begynde at lure ind i forhold til at lægge mærke til, hvorfor spiser du? Jamen, spiser du på kedsomhed? Så i forhold til følelser for eksempel, lad os sige, at der er nogle følelser involveret i, du spiser. Lad os sige, at det handler om følelser, at du spiser på kedsomhed. Det kunne være en ting. Uro, det er typisk en ting om aftenen for eksempel. Nå, men så er det interne mål, det er at lære at være med uro, eller lære at være med kedsomhed, lære at være med utålmodighed. Det kunne være interne mål. Så er der en anden beskrivelse, det er, jeg ved egentlig ikke, hvad for nogle følelser, der er involveret. Jeg spiser bare. Det er som om, jeg ikke rigtig, men jeg forstår det ikke rigtigt. Det sker bare. Jo, så forstår vi, når man det er et autonom respons, det vil sige, at det her sikkerhed og usikkerhed i nervesystemet, der får os til bare at handle. Så når det autonome nervesystem, der styrer det her sympatiske og parasympatiske respons, aktiverer, jamen så er det der til at styre vores adfærd. Det vil sige, når vi er i overlevelse, gør vi bare et eller andet. Der er nogle programmer, der tænder, som vi så begynder at handle på. Så når systemet er i overlevelse, så gør jeg bare ting, og jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det. Det sker bare. Det er det, der er mange, der oplever i forbindelse med mad. Jeg spiser bare. Jeg tænker ikke over det. Lige pludselig står jeg bare og spiser. Lige pludselig står man bare ude i køkkenet med hovedet inde i skabet og prøver at finde det, man gerne vil have. Der handler det om at lære at være med dit overlevelsesrespons. Lære at arbejde med triggers. Lære at arbejde med at skabe sikkerhed på andre måder end ved hjælp af mad. Det handler om at lære at stoppe op. Det handler om at lære at mærke mig selv. Lære at mærke, hvad der foregår. Lære at forstå, hvad der foregår om aftenen. Det er alle sammen hver sit interne mål, som jeg ville skrive ned, hvis jeg var dig lige nu.